Vi kommer fra X2 på Viborgvej afdeling, og vi har en idé til, hvordan vi gør Aarhus Købmandsskole til en bedre skole. Vi skal gøre Aarhus Købmandsskole til én skole, det er vores forslag. Vi har en købmandsskole, det er på 3 afdelinger, i Vejlby, herude i Hasle og i Viby. Men vi er 3 afdelinger, vi er ikke én skole. Vi vil lave Aarhus Købmandsskole til én skole, og derved en bedre skole. Og det vi gerne vil gøre, for at vi kan blive til én skole, det er, at vi skal have mere samarbejde. Vi kunne lave en fælles første skoledag. Vi kunne have en fælles dimension for alle 3-årsklasserne. Vi kunne have fælles sportslag. Altså, hvorfor? Der er ikke nogen grund til, når vi har én skole, Aarhus Købmandsskole, at vi så har alle de her ting separat. Vi kan have fælles fester. Det kræver selvfølgelig lege nogle steder, men vi kan have fælles fester. Vi kan have nogle fælles events, modeshow. Hvorfor skal der holdes en Super Bowl aften på alle 3 forskellige afdelinger, i stedet for bare én fed aften sammen? Vi kan have fælles foredrag og fælles underholdning. Så er selvfølgelig også nogle lidt større forslag. Vi kan have en fælles studietur og fælles samarbejde på studieretningerne. Det er selvfølgelig nogle større ting, men det er også noget, der kan virkelig binde Aarhus Købmandsskole sammen til én skole. Vi har også lige lavet en hurtig økonomi-overview. Skolen vil selvfølgelig have nogle udgifter i forhold til leje et lokale, til første skoledag og til divisionen. Men ellers er der i forvejen en masse elevbetaling forbundet med festerne på skolen og de forskellige events, som kunne forhøjes med til 20 kroner, så tror vi, det er realistisk, at man kan finde steder, vi kan holde sammen. Og det her, det vil gøre Aarhus Købmandsskole til én skole, og på den måde gøre os forskellige fra HTX og STX, som er en masse forskellige afdelinger, for der går de enten på Langkær, eller de går på HTX i Midtbyen, eller de går på en Aarhus Katedralskole, men vi skal gå på Aarhus Købmandsskole, én skole.